Okay, vi får det til at ske. Vi går over og får det til at ske, så må vi tage pressen med. Ja, vi tager pressen med over. Så skal vi have Fiona så. Peace out. In a world that felt heavy, shadows all around, Fiona not stood tall. She wouldn't back down. With a heart full of courage and a fire in her eyes, she faced every battle, reaching for the sky. Oh Fiona, you're a warrior strong. With every heartbeat, you're proving them wrong. Through the storms and the trials, you rise up anew, fighting cancer with strength. We stand here with you. She brings us challenges, but she's never alone. With friends by her side, love has brightly shone. From laughter to tears, they share every part. Together.
nogle mennesker, som har stillet op helt frivilligt og gratis for den gode sag. Så nu vil jeg sådan lige meget kort fortælle jer, hvem der har været med til at få det her til at lykkes rent materielmæssigt. Jeg står på ladet af en lastbil. Det er en vognmand op på Tølløse, der hedder BMP Transport. Så er der en sponsor af noget toiletvogn henover. Det er GSV, der har sat den til rådighed, kvitterfrit. Så er der en, der hedder Næstved Haveservice. Han har været så behjælpelig at transportere toiletvogn og sætte den til. Det var sagt med en lille smule ironi. Nå, men nu er det jo sådan, I ved alle sammen, der har været en donation jo. Og Fiona, den ene, du kender beløbet, du skal skrive for helvede. Skriver ikke pænt jo. Er der nogen, der skriver pænt? Skiltemaler, kom! P-A-T. Skiltemaler, kom! Vent, der kommer en, der kan. Kom nu, byd nu ind, kære venner. Der skal da ikke stå 2 sure gamle mænd heroppe, ikke kan finde ud af det. Sådan, Amanda. Giv lige et klap. Kom. Og vi venter, Amanda. Vil du holde den her for mig? Hvad for noget? Bare det hele. Prøv at se her, Fiona. Der er jo en masse mennesker, der har spyttet en 5-krone i en lille spand. Og sammen med din familie blev det til, at det indsamlede beløb, det skal vi dele i 2. Det giver nemlig mening. Det ene gavekort, det er til dig. Det er 10.000 danske kroner. Værsgo. Fiona, vil du ikke lige trille over til mig, så skal jeg overrække det til dig. Bare bliv siddende. Så triller vi lidt. Det er fantastisk. Værsgo, Fiona. Et projekt, tror jeg det hedder, vil jeg kalde det for, som hedder Kraft er ikke for børn. Og de har så også fået doneret 10.000 kroner. Nu får til den, og så ordner vi alt det finansielle efterfølgende. Nu skal I høre her. Det her med sceneskræk, det kender jeg faktisk også. Jeg er ved at pisse i bukserne, når jeg står her, men det er en helt anden side af sagen. Hvad det hedder, der er samlet hvor meget, siger du? Hej Fiona, og tillykke med dagen. Vi er en flok gutter her, der har samlet et lille beløb ind til dig, som der går til dig, og du kan få sødt dig lidt med her i de gode kommende dage. Vi har fået samlet 8.600 ind til dig. Så vi vil ønske dig en rigtig dejlig dag, og tillykke. Nu kommer indsamleren ned til dig. Hej Fiona! Jeg ved, du kender os, men til alle andre, der ikke kender os, så kommer vi fra YouTube-kanalen Team Loud and Proud. Blandt alle vores følgere, der har vi fået lidt hjælp. Så vi har lavet en gavekasse til dig, hvor der blandt andet er et gavekort til LaLandia, til hele dig og din familie. Der er en masse andet også, som jeg ikke aner en skid om. Vi har en lille pude til dig. Vi har en taske, som er fyldt med diverse lysrøde ting inden fra vores webshop. Og vores søsterhold Team Wheels for All har sgu også en pude til dig. Tillykke med din dag.